chance fortsat. Hvem skal vinde? Gilman prøver at gøre det. Vi har 7 smooth escape, og længere ude 8 My Legend. Men nummer 1, Gilman, den er fuldstændig overlegen. Mark Stott, han har en fin hast her i Gilman, den vinder Live Lent, og det gør han foran smooth escape og 8 My Legend.